Det gjorde jeg, fordi at jeg har i rigtig mange år, faktisk 20 år, beskæftiget mig meget med logistik og produktion i forskellige virksomheder. Også gjort en lille handel i handelsvirksomheder, men oplevede, at jeg ofte kom lidt til kort, når snakken faldt på nogle regnskabsmæssige ting og nogle regnskabsmæssige overvejelser. Så faldt jeg over HD, eller jeg var bekendt med HD-uddannelsen tidligere. Det var det rigtige for mig. Det var kombineret af noget aftenundervisning og noget selvstudie og egentlig et tempo, hvor jeg også kunne passe det ind med mit familieliv. Det kræver en del planlægning, og det kræver en del afstemning på hjemmefronten omkring, hvad prioriteringerne skal være. Og det er klart, at hver gang man tager sådan et valg om endnu et kursus, endnu en aften, så er der også nogle fravalg, man tager. Og der kan være nogle weekender, hvor man så ikke er med til det, man ellers kunne have været med til. Men man skal huske på, at man har jo selv valgt det, og hvis man er motiveret for det, så kan man godt planlægge sig ud af det. Ja, men mit udbytte har været præcis det, som jeg egentlig havde håbet på. At jeg har fået den indsigt i virksomhedens økonomistyring. Hvilke ting gør de, fordi de er underlagt nogle regler, og hvilke ting gør de, fordi at det er bare best practice, og sådan er det bedst at gøre det. Hele fundamentet og hele platformen for det lovgivningsmæssige og det revisionsmæssige, jamen det får du på plads. Alle virksomhedstyperne, selskabsskattelovgivning og alle de ting og de termer, som jeg hører ude ved kunderne, har jeg nu fået en mulighed for at snakke med om og få en forståelse for. Og det kan kunderne tydeligt mærke, at man er med i alle deres processer nu. Det er ikke kun lager og produktion og logistik. Det er også, hvilke effekter har de her ting inde i deres regnskabsafdeling. Så på den måde får man bundet alle processer sammen sådan 360 grader rundt i virksomheden. Så kunderne reagerer også meget positivt på det.